Der er noget helt særligt ved fisken. Alt fra sommerminderne om rødspætten til nytårstorsken, som alle sammen vækker de rigtige minder omkring, hvordan vi har tilberedt fiskene, været omkring fiskene, spist fiskene. Og alt det her lyder jo dejligt idyllisk, men når virkeligheden endelig indtræffer, er historien nok en lidt anden. Virkeligheden handler mere omkring store bundtrålere og overfiskeri, som bestemt ikke er holdbart, og forskning viser jo også gang på gang, hvordan at den føromtalte nytårstorsk ikke er en realitet mere i Øresund, hvor man slet ikke må fiske torsken længere. Og der er meget få steder i Danmark, hvor at havområder rent faktisk er beskyttet, strengt beskyttet, men alligevel, selv i dine områder, er der nogle steder, hvor man stadigvæk tillader bundtrålen, som er en metode, der på få minutter nedbryder noget, som havet har skabt over årtier. Så hvad laver vi her på Odden i dag? Vi er her for at møde en fiskehandler og købe ind, hvad der lige præcis er i sæson nu og her. Og så skal vi hjem og lave noget mad med det. Hvorfor er det her så vigtigt? Jamen det er det jo fordi, at bestanden i vores have er så lav, som den er nu her. Og man ser reelt en meget lille politisk indsats. Og selvom at man har kendt problemet i årtier, og forskere har råbt vagt i gevær, og ikke mindst det diverse fiskeentusiaster har følt det på egen krop gennem de sidste 20 år, hvordan alting har forandret sig, så sker der ikke reelt en forskel, og vi bliver nødt til også som forbrugere at kigge mere ind i, hvad er der reelt i sæson lige nu, fordi vi har også et ansvar for, hvad der bliver trukket op derude, hvornår vi spiser det, fordi vi har den her forestilling omkring, at de samme råvarer er der året rundt på den samme menu, uden vi stiller et spørgsmålstegn til, at det måske ikke er nu, vi rent faktisk skal købe asparsene eller spise rødspætten i juletiden, hvor at det rent faktisk er om sommeren, at rødspætten er på sit allerhøjeste, ikke? Så det vi skal gøre i dag, det er, at vi skal ind, se hvad der er i fiskehandleren, se hvad der kommer op derfra, fordi vi har nemlig ansvaret. Vi har ansvaret for at købe de rigtige råvarer på det rigtige tidspunkt. Og vi har en masse eksperter, som kan guide os hver evig eneste dag. Så vi bliver nødt til at benytte os i langt højere grad af de her eksperter. Så nu skal vi ind, snakke med en fiskehandler, spørge hvad der er, hvad der lige er blevet fanget ind. Køber vi det, og så tager vi tilbage til sommerhuset og laver noget mad på det. Så lad os se, hvad de har derinde. Velkommen tilbage til sommerlandet, som ikke er så sommerligt lige nu. Det er en knap så fed forårsdag egentlig. Temperaturen er der. Det støvregner, hvilket jo ikke er sådan vildt godt, når man skal lave mad over ild. Men vi får det til at fungere alligevel. Som sagt, eller som I ved, så var vi ude og besøge en fiskemand oppe på Sjællands Odde, Odden Fisk. Og grunden til, at vi jo var det her, det er jo, fordi vi skal i en langt højere grad til at købe fisk, som er i sæson, som ikke er fanget med ubæredygtige metoder som bundtrål. Og vi er her for ligesom at sætte fokus på, at vi bliver nødt til som forbrugere også at tage noget initiativ. Og hvordan gør vi det? Det gør vi jo ved at lave noget ordentligt mad i vores hverdag, og noget ret simpelt mad, og det er også derfor, vi er her, fordi vi skal nemlig ikke lave noget vildt og voldsomt. Det kan godt være, når jeg siger, hvad vi har fundet på, at man bliver en lille smule skræmt, men det er rimelig simpelt. Så hvad vi fandt hos vores søde fiskemand i går, som jeg tror havde første dag og kendte ikke halvdelen af fiskene, hvilket er jo super godt, når jeg har snakket rigtig meget om, vi skal ind og snakke med eksperterne. Men vi fandt alligevel frem til ved kyndig vejledning, at vi skal have kuller. Kulleren er i højsæson lige nu sammen med torsken, sammen med pikvaren. Og grunden til, at vi vælger den her, er, fordi
vi kan altid vælge torsken. Torsken er dejligt brugt, men her har vi at gøre med en fisk, som er ekstremt smuk, en hvidfisk, har en lækker fast struktur, også ligesom torsken har nogle gode fileter til det, vi skal lave, fordi det skal ikke være, det her bliver selvfølgelig et hovedelement, men basen for det her skal være en risotto, en klassisk risotto. Jeg tror, man kalder risotto bianco, fordi der er ikke noget videre tilsat i andet end fongen og nogle skalotteløg, lidt hvidløg. Og det skal sådan ligesom fundere basen sammen med en lille smule salat på siden. Det vi starter med her i dag, det er at lave risottoen. Risottoen, jeg vil gerne have sagt, at vi har smidt på forhånd, men risottoen skal stå ligesom at tilføje så småt lidt fong til. Det er en fiskefong, vi har lavet, men først og fremmest, så hvis du prøver at komme herhen en gang, så kan vi lige holde lidt øje med, hvordan og hvorledes det fungerer. Fordi vi starter ud med at svitse stille og roligt nogle skalotteløg af. Det skal helst ikke tage farve, det skal slet ikke tage farve. Det skal bare lige have sådan hvad kalder man det, en gennemsigtig fornemmelse, så det ligesom har kogt en lille smule ind. Til det, når det så lige har stået svitset stille og roligt af, så tilføjer vi noget hvidløg og lader det koge lidt ind, og så derefter kommer risene. Jeg tror, der er mange, der bliver skræmt, når vi snakker risotto, og at vi har noget med en fong at gøre og sådan noget, men det er reelt en ret simpel ret, fordi det er nogle få komponenter, der skal stå og hygge sig stille og roligt med, at man tilføjer stille og roligt fongen. Så det er egentlig ikke den store rocket science. Selvfølgelig tror jeg, der er mange italienske husmødre, der har deres helt egen måde at gøre tingene på. Men altså, vi prøver at forsimple en smule her. Ikke? Nu propper vi noget hvidløg på. Og det her skal bare være vores base for smagen for risottoen. Jeg kan også godt lide at salte en lille smule undervejs. Jeg synes, det giver godt. Fongen er usaltet, fordi vi kan simpelthen ikke justere saltindholdet. Hvis der er salt i alle elementerne, så er det nemmere selv at tilføje noget undervejs. Så nu har den fået blevet sådan lidt gennemsigtig, og er derfor klar til, at risene kommer på og skal toastes af. Her er der et par håndfulde. Vi er jo bare mig i dag, så vi se her. Så toaster vi en smule risene. Så tilføjer en lille smule olie, jeg synes den er en lille smule tør. Og så toaster vi dem her af over sådan medium til høj varme. Det skal ikke stå og bullerkoge, det gør fongen heller ikke. Den er egentlig reelt bare lige varmet op. Det skal bare stå og hygge sig lidt på en middelhøj temperatur. Fongen, som vi har at gøre med, er en fiskefong, som er kogt op på fiskeskrog. Vi går ikke videre i detaljer om, hvordan vi laver det egentlig i dag. Det kan vi gøre en anden god gang. Men fiskefongen er relativt simpel, fordi det er den fong, som skal have kortest tid. De må ikke med fiskeskroget stå og koge op i længere tid end en halv times penge, for ellers så trækker vi sådan bitterstofferne ud af benene for fiskene, og det kommer ikke til at smage godt. Det her det er lidt en ældre sag, lige blevet frosset op, så man kan se ned i den. Så er der lidt friske urter og stilke for dild. Og det er reelt bare, når den har været frosset ned, og vi tør den lige op igen her, så lige for at live den op og give den fornyet energi. Risene er blevet toastet lidt. Jeg vil normalt bruge noget hvidvin, men det havde jeg ikke. Så nu bruger vi bare ren og skær noget hvidvinsedike. Som I hører, det syder godt. Som skal ligesom give den her alkohol til risottoen. Den bliver selvfølgelig kogt væk, den her helt skarpe eddikesmag, ligesom med
Med vinen vil du koge alkoholen helt ud. Jeg vil sige, brug noget hvidvin, hvis du har det. Jeg har det ikke, så finder vi en anden måde at gøre tingene på. Du kunne også sagtens have brugt en anden form for eddike, noget æbleeddike, eller hvad ved jeg. Det er ikke så afgørende. Som man kan se her, så står den bare stille og roligt og bobler. Vi vil egentlig gerne have den til sådan nogenlunde at forsvinde. Det er ikke så afgørende, at den skal ikke koges helt væk. Men vi skal ligesom have kogt den her, som sagt, den her meget skarpe eddikesmag, som ikke er så lækker at få med videre. Så den bliver lige kogt ud. Det tager et minuts penge her. Og når det så er gjort, så tager vi vores fiskefong en smule af gangen her, og så tilføjer vi over den her højvarme pande, tilføjer vi den, og så skal vi have indtil at risen er færdig. Det tager sådan cirka, jeg tror, sådan 15-20 minutter at lave en risotto. Jeg kommer ikke til at trætte det hele vejen igennem, men det er ligesom vigtigt, at risene får nogle slag her, og vi arbejder det ud. Og så hver gang, at hvis du prøver at komme hen en gang, som I kan se her, så er der rimelig godt gang i den. Fongen koger stille og roligt ind i risene og får ligesom og giver den her smag fra fiskefongen. Du kan se her, jeg ved ikke, om du kunne se før, men så er der lidt forskellige urter nede i fiskefongen og sådan noget, og giver den her friskhed. Så hver gang, at fongen er kogt væk og er kogt ind i risene, så tilføjer vi noget mere fong et step ad gangen. Dem vil jeg lave stille og roligt. Jeg vil ønske, som sagt, at i ægte tv-stil, at jeg havde snydt på forhånd. Det har jeg ikke. Så vi ses bare lige om lidt, når risottoen er lige ved at være færdig, og vi kan stege fisken af ved høj varme, og tilføje og ligesom lave retten sammen til hele. Jeg håber på, at det giver mening. Det er som sagt ikke rocket science, men vi ses om et øjeblik. Så er risottoen også ved at være der. Den har vel stået sådan cirka et kvarters penge, og stille og roligt tilføjet noget mere fong i. Og den er jo, det er ret vigtigt, at det her ikke bliver sådan mushy eller noget. Det skal stadigvæk have en konsistens, at man kan sådan kunne mærke hver en riskorn og sådan noget. Hvis de gør det, så har de fået for meget, og det er bare slet ikke lige så lækkert. Det bliver sådan lidt grødet i det i stedet for. Og det fungerer sgu bare ikke. Så nu har vi den her godt færdig. Vi stiller den lige hen med en lille smule smør i og begynder at montere det. Den eddike, vi brugte i starten, har jo en ret højt syreindhold. Så det her er ligesom en god måde at få ligesom den også afbalanceret. I mange risottoer vil du også normalt bruge parmesan. Altså, det her er en fiskerisotto, så for mig, hvis I prøver lige at komme herhen en gang, jeg også lige kunne se det helt tæt på også her. For mig at se, så synes jeg ikke, at det giver mening med parmesan og fisk. Det er to skoler, som ikke hænger sammen. Der er nogen, der synes, det er helt fint. Jeg er ikke så vild med det. Men vi er ved at være der nu her. Til allersidst prøver vi også lidt friskbillede ærter i. Men det gør vi kun, fordi de skal bare lige have den varme, den overskydende varme, der er tilbage. Nu stiller vi lige den her til side. Den kan godt lige stå for sig selv i et øjeblik. Og så er det fisken, det handler om. Fordi det er jo kugleren, der er hovedelementet i dag her. Og vi tager bare lige en af fileterne og skærer det ud i en lille smule mere mundrette stykker. Jeg tænker, det her er en meget god portionsanretning til den. Det kunne sagtens også lige være nummeret større her, men det er ligesom den størrelse, vi arbejder med i dag. Så noget olie på panden, hvis jeg kan finde det. Det står selvfølgelig lige foran en. Noget olie på panden. Hvis man hører, den har virkelig god varme på sig lige nu. Og det er helt med vilje, fordi når vi steger sådan noget her af, så synes jeg, at det er ret lækkert, hvis vi rent faktisk kan få en
meget skarp stegeskorpe, og det kan vi med sådan her støbejernspande, som ordføreren er. Der er godt gang i den. Vi propper lige lidt olie på toppen også, og så kan vi prøve lige at proppe. Øj, der er godt gang i den. Der. Og lidt salt. Og så er det ellers bare at holde den nede, fordi fisk har en tendens til, når den bliver smidt på en pande, at sådan krølle op. Og det gør, at vi ikke får en lige stegeskorpe på fisken. Og det gør vi nu her. Og reelt så tager vi kun og steger hårdt af på den ene side, og så vender vi den kort, og så er den egentlig klar til servering. Mens den lige står og gør klar, så kan vi har en lille smule salat på siden, som egentlig bare skal have noget syre, noget citron. Så skal den have noget salt. Og sidst men ikke mindst, lidt olie. Og så skal vi egentlig bare lige dresse den her, så den er klar og helt frisk og sprød. Den spiller rigtig godt ind sammen med den fede risotto og den lækre kulder, vil jeg gøre med. Så lad os se her, hvordan det ser ud. Det spiller jo meget godt på se her. Altså, den er allerede næsten gennemtilberedt. Og siden det er sådan meget flække fisk, så kan det godt ryge en lille smule fra hinanden. Det gør ingenting. Se, en virkelig smuk overflade her. Den må de gerne ikke have sluppet lidt nemmere. Men altså, når alt er, så ser det egentlig også meget fint ud alligevel. Så nu kan vi så småt begynde at anrette den, fordi den er færdig om 2 sekunder. Bum. På tallerkenen her. Så vi har den. Og det er et lille enkelt stykke, som så kommer op sammen med vores tallerken her. Og vores risotto. Den har som sagt stået trukket en smule, og den er en konsistens, som sådan rimelig fast, men du kan stadigvæk se en lille smule flydende. Jeg vil sige faktisk, jeg kunne godt finde på at lige tilføje en my mere fong, bare lige for at bløde den op her til sidst. Det gør sgu altså, at den er sådan helt let og frisk i det. Så tilføjer vi den på tallerkenen. Så den der. Så deler vi den lige, så den kommer helt ud at ligge. Du kan se, at der er nogle af urterne, som faktisk er med, som kommer fra fongen og sådan noget. Det gør absolut ingenting, for vi har at gøre med noget dild. Vi kan godt lige trække en lille smule mere, kan vi ikke det? Vi er sultne i dag. De her bankeri her, det er simpelthen bare for at gøre den helt flad og fordele sig smukt på. Så har vi tilføjet vores kulder. Og har lidt sprødt salat på siden. Og så har vi vores smukke ret her. Helt simpelt. Der er ikke så meget fekundæk. Nu skal vi bare lige smage på det, om det spiller hele sammen. Dejlig syre fra risottoen, som jeg har fået meget eddike den her gang, da vi ikke havde hvidvin. Det gør slet ikke noget, fordi smøret, der kommer i og bliver monteret til sidst, gør den meget fed. Vi har noget salat på siden, som også giver den ekstremt meget sprødhed og friskhed. Så kan finde ud af at spise det. Og så har vi kulderen, som er helt let flækig, falder lige på hinanden, altså er lige akkurat tilberedt. Det er lige præcis, som du gerne vil have. Du kan se, hvordan det skinner mellem hvert lamel. Og det er bare det, der gør, at det her smager fuldstændig fremragende. Så
alt i alt har det virkelig været en fornøjelse at snakke om fisk i dag. Fordi fisk for mig er noget af det lækreste, vi har. Så vi snakkede jo som sagt om sommerminderne. Vi snakker om fisk på grillen. Og det spiller bare. Men det bliver bare ikke ved med at spille, hvis vi ikke har fokus på, at vi køber det, når det er på sit højeste. Det vil sige, ingen rødspætte i julen reelt. Det er der, at rødspætten har det allerdårligst. Men rødspætten, den er faktisk en sommerfisk. Og det er bare her, vi skal fokusere på fiskesæson for at gøre det endnu bedre i fremtiden. Så tusind tak, fordi I så med, og håber på, at vi vil lave retten derude. Så tak for i dag. Ej, men jeg har glemt ærterne. Hvor skulle de have været henne?